leegje, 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 bolt, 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 bolt. Via, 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 pu, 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 pu. Club, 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 win, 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 win. Efra, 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 efra. Godt, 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 godt. Hej, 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 her, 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 her. Leegje, leegje, bolt, bolt, via, via, pu, pu. Club, club, ven, ven, efra, efra, godt, godt. Hej, hej, her, her, vaden, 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 vaden. Ja, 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 ja. Indføre, indføre, indføre,
Indføre. Lade. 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 Pæn. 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 Parkere. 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 Spille. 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 Videnskab. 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 Se. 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 Vaden. Vaden. Ja. Ja. Indføre. Indføre. Lade. Lade. Pæn. Pæn. Parkere. Parkere. Spille. Spille. Videnskab. Videnskab. Se. Se. Takke. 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 Til. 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 Op. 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 Varm. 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 Vis. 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 Velkommen. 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 Bror. Bror.
Bror. Bror. Kontroller. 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 Klasse. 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 Takke. Takke. Til. Til. Op. Op. Varm. Varm. Vis. Vis. Velkommen. Velkommen. Bror. Bror. Kontroller. Kontroller. Klasse. Klasse. Komme. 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 Undskyldning. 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 Tå. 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 Lyt. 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 Midten. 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 Morgen. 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 Mor. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Alle. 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 Mig selv. Mig selv. Mig selv. Mig selv. Komme. Komme. Undskyldning. Undskyldning. Tå.
hår. Lyt. Lyt. Midten. Midten. Morgen. Morgen. Mor. Mor. Gå glip af. Gå glip af. Alle. Alle. Mig selv. Mig selv. Og. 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 Navn. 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 Ny. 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 Forestil. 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 Maskine. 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 Et hul. Et hul. Et hul. Et hul. Kjole. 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 Kunstner. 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 Foran. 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 Hemmelighed. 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 Og. Og. Navn. Navn. Ny. Ny. Forestil. Forestil. Maskine. Maskine. Et hul. Et hul. Kjole. Kjole. Kunstner. Kunstner. Foran. Foran. Hemmelighed. Hemmelighed.
Trække fra. Trække fra. Trække fra. Trække fra. Ekspedient. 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 Stor. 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 Sted. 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 Forlad. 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 Væk. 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 Ingen. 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 Opfinde. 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 Populær. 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 Enkel. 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 Trække fra. Trække fra. Ekspedient. Ekspedient. Stor. Stor. Sted. Sted. Forlad. Forlad. Væk. Væk. Ingen. Ingen. Opfinde. Opfinde. Populær. Populær. Enkel. Enkel. Hjelm. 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 Slap af. Slap af. Slap af. Slap af. Reservedele. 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 Over. Over. Over.
Over. Mening. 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 Enig. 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 Voldsom. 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 Kæmpe. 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 Placere. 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 Glide. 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 Hjelm. Hjelm. Slap af. Slap af. Reservedele. Reservedele. Over. Over. Mening. Mening. Enig. Enig. Voldsom. Voldsom. Kæmpe. Kæmpe. Placere. Placere. Glide. Glide. Ild. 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 Stolt. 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 Hest. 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 Bibliotek. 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 Forskel. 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 Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Frivillig. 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 Fantastiske. Fantastiske.
Fantastiske. Fantastiske. Række. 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 Bygning. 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 Ild. Ild. Stolt. Stolt. Hest. Hest. Bibliotek. Bibliotek. Forskel. Forskel. Hvad som helst. Hvad som helst. Frivillig. Frivillig. Fantastiske. Fantastiske. Række. Række. Bygning. Bygning. Viske. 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 Stadig. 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 Aktivitet. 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 Information. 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 Diagram. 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 Sund og rask. Sund og rask. Sund og rask. Sund og rask. Spænd. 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 Sej. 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 Måltid. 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 Spil. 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 Viske. Viske. Stadig. Stadig. Aktivitet.
Aktivitet. Information. Information. Diagram. Diagram. Sund og rask. Sund og rask. Spænd. Spænd. Sej. Sej. Måltid. Måltid. Spil. Spil. Frisk. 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 Omsorg. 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 Miljø. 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 Fremragende. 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 Forurene. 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 Vinde. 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 Sundhed. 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 Vigtigste. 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 Skuespiller. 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 Videnskabsmand. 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 Frisk. Frisk. Omsorg. Omsorg. Miljø. Miljø. Fremragende. Fremragende. Forurene. Forurene. Vinde. Vinde. Sundhed. Sundhed. Vigtigste. Vigtigste. Skuespiller. Skuespiller. Videnskabsmand. Videnskabsmand.
Engel. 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 Eksempel. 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 Soldat. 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 Fremtid. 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 Natur. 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 Plante. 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 Respekt. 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 Vild. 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 Websted. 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 Rose. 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 Engel. Engel. Eksempel. Eksempel. Soldat. Soldat. Fremtid. Fremtid. Natur. Natur. Plante. Plante. Respekt. Respekt. Vild. Vild. Websted. Websted. Rose. Rose. Billet. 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 T-shirt. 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 Størrelse. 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 Plast. Plast. Plast.
Plast. Genbrug. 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 Sommetider. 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 Som regel. Som regel. Som regel. Som regel. Forbi. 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 Forretningsmand. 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 Direktør. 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 Billet. Billet. T-shirt. T-shirt. Størrelse. Størrelse. Plast. Plast. Genbrug. Genbrug. Sommetider. Sommetider. Som regel. Som regel. Forbi. Forbi. Forretningsmand. Forretningsmand. Direktør. Direktør. Jurist. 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 Præsident. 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 Indkøbscenter. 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 Klik. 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 Skal. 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 Grine. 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 HR. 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 Sæbe. Sæbe.
Sæbe. Sæbe. Kage. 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 Kaste. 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 Jurist. Jurist. Præsident. Præsident. Indkøbscenter. Indkøbscenter. Klik. Klik. Skal. Skal. Grine. Grine. HR. HR. Sæbe. Sæbe. Kage. Kage. Kaste. Kaste. Skrig. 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 Støj. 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 Gud. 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 Flittig. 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 Vær. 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 Dyr. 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 Overskyet. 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 Tage. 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 Blæsende. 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 Banan. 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 Skrig. Skrig. Støj. Støj. Gud.
Gud. Flittig. Flittig. Vær. Vær. Dyr. Dyr. Overskyet. Overskyet. Tage. Tage. Blæsende. Blæsende. Banan. Banan. Modig. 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 Dygtig. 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 Heldig. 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 Tør. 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 Tone. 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 Snedækket. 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 Solrig. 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 Rejse. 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 Purdi. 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 Snemand. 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 Modig. Modig. Dygtig. Dygtig. Heldig. Heldig. Tør. Tør. Tone. Tone. Snedækket. Snedækket. Solrig. Solrig. Rejse. Rejse. Purdi. Purdi. Snemand. Snemand.
Temperatur. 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 Blive. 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 Tro på. Tro på. Tro på. Tro på. Kalender. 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 Cyklus. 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 Ærlig. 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 Suppe. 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 Klassisk. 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 Solskin. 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 Held. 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 Temperatur. Temperatur. Blive. Blive. Tro på. Tro på. Kalender. Kalender. Cyklus. Cyklus. Ærlig. Ærlig. Suppe. Suppe. Klassisk. Klassisk. Solskin. Solskin. Held. Held. Løber. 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 Regnfuld. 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 Fabel. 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 Dejlig. Dejlig. Dejlig.
dejlig. Født. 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 13. 13. 13. 13. Trække på. Trække på. Trække på. Trække på. Sne. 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 Besked. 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 Måne. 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 Løber. Løber. Regnfuld. Regnfuld. Fabel. Fabel. Dejlig. Dejlig. Født. Født. 13. 13. Trække på. Trække på. Sne. Sne. Besked. Besked. Måne. Måne. Farligt. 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 Ferie. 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 Ris. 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 Inviter. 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 Grund. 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 Som. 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 Vælge. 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 Holde. Holde.
Holde. Holde. Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Farligt. Farligt. Ferie. Ferie. Ris. Ris. Inviter. Inviter. Grund. Grund. Som. Som. Vælge. Vælge. Holde. Holde. Skynde sig. Skynde sig. Bi. Bi. Han. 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 Indsamle. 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 Æg. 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 Insect. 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 Capital. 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 Distrikt. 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 Brænde. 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 Mailing. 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 Mål. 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 Kirke. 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 Han. Han. Indsamle. Indsamle. Æg.
Æg. Insekt. Insekt. Kapital. Kapital. Distrikt. Distrikt. Brænde. Brænde. Maling. Maling. Mål. Mål. Kirke. Kirke. Husk. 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 Hilse. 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 Lyse. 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 Mørk. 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 Stå på ski. Stå på ski. Stå på ski. Stå på ski. Glemme. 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 Dronning. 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 Leder. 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 Rektangel. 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 Grav. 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 Husk. Husk. Hilse. Hilse. Lyse. Lyse. Mørk. Mørk. Stå på ski. Stå på ski. Glemme. Glemme. Dronning. Dronning. Leder. Leder. Rektangel. Rektangel. Grav. Grav.
kalkun, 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 inen, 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 inen. Majs, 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 majs. Honning, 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 honning. Block, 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 block. Bygge, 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 bygge. Brun, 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 brun. Klar, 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 klar. Net, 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 net. Berømt, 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 berømt. Kalkun, kalkun, inen, inen, majs, majs, honning, honning. Blok, blok, bygge, bygge, brun, brun, klar, klar. Net, net. Berømt, berømt. Venstre, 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 venstre. Lee, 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 Lee. Kontor, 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 kontor. Stolpe, stolpe, stolpe,
stolpe. I løbet af. I løbet af. I løbet af. I løbet af. Væk. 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 Langt. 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 I nærheden. I nærheden. I nærheden. I nærheden. Vund. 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 Antyder. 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 Venstre. Venstre. Lige. Lige. Kontor. Kontor. Stolpe. Stolpe. I løbet af. I løbet af. Væk. Væk. Langt. Langt. I nærheden. I nærheden. Vund. Vund. Antyder. Antyder. Mens. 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 Sinde. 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 Imponere. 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 Postkort. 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 Jernbane. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Gade. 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 Følge. Følge.
Følge. Følge. Allerede. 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 Eksamen. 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 Mens. Mens. Sinde. Sinde. Imponere. Imponere. Postkort. Postkort. Jernbane. Jernbane. At vise. At vise. Gade. Gade. Følge. Følge. Allerede. Allerede. Eksamen. Eksamen. Hårdt. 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 Færdig. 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 Tidlig. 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 Rut. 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 Fordi. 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 Opdag. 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 Hjerte. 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 Ø. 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 Indiske. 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 Historisk. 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 Hårdt. Hårdt. Færdig. Færdig. Tidlig.
Tidlig. Hut. Hut. Fordi. Fordi. Opdag. Opdag. Hjerte. Hjerte. Ø. Ø. Indiske. Indiske. Historisk. Historisk. Post. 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 Venlig. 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 Låne. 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 Nå. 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 Elektronisk. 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 Opret forbindelse. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Igen. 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 Forretning. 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 Lagermad. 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 Drikke. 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 Post. Post. Venlig. Venlig. Låne. Låne. Nå. Nå. Elektronisk. Elektronisk. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Igen. Igen. Forretning. Forretning. Lagermad. Lagermad. Drikke. Drikke.
Betale. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Hun. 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 Svigte. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Bestille. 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 Butik. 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 Plads. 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 Stærk. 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 Gul. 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 Betale. Betale. Lave om. Lave om. Hun. Hun. Svigte. Svigte. Brug for. Brug for. Bestille. Bestille. Butik. Butik. Plads. Plads. Stærk. Stærk. Gul. Gul. Langsom. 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 Fly. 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 Udenlandsk. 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 Marked. Marked. Marked.
Marked. Rik. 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 Sælge. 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 Mestre. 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 Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Ejer. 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 Jage. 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 Langsom. Langsom. Fly. Fly. Udenlandsk. Udenlandsk. Marked. Marked. Rik. Rik. Sælge. Sælge. Mestre. Mestre. Vend tilbage. Vend tilbage. Ejer. Ejer. Jage. Jage. Fangst. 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 Øer. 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 Punkt. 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 Undersøgelse. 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 Overlevelse. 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 Hale. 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 Sammen. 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 Tabe. Tabe.
Tabe. Tabe. Sikker. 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 Dyrt. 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 Fangst. Fangst. Øer. Øer. Punkt. Punkt. Undersøgelse. Undersøgelse. Overlevelse. Overlevelse. Hale. Hale. Sammen. Sammen. Tabe. Tabe. Sikker. Sikker. Dyrt. Dyrt. Halt. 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 Kommunikere. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Spørgsmål. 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 Svag. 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 Billig. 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 Gemme. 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 Kold. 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 I aften. I aften. I aften. I aften. Himmel. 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 Halt. Halt. Kommunikere. Kommunikere. Bevæge sig.
Bevæge sig. Spørgsmål. Spørgsmål. Svag. Svag. Billig. Billig. Gemme. Gemme. Kold. Kold. I aften. I aften. Himmel. Himmel. Penge. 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 Synes. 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 Barn. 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 Tur. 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 Siden. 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 Ben. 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 Sætte. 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 Teleskop. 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 Ned. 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 Legetøj. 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 Penge. Penge. Synes. Synes. Barn. Barn. Tur. Tur. Siden. Siden. Ben. Ben. Sætte. Sætte. Teleskop. Teleskop. Ned. Ned. Legetøj. Legetøj.
Jorden. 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 Blå. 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 Flyde. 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 Udenfor. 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 Romskib. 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 Mærkelig. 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 Blød. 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 Sky. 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 Skade. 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 Internetside. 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 Jorden. Jorden. Blå. Blå. Flyde. Flyde. Udenfor. Udenfor. Romskib. Romskib. Mærkelig. Mærkelig. Blød. Blød. Sky. Sky. Skade. Skade. Internetside. Internetside. Procent. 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 Lys. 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 Hvid. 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 Hoppe. Hoppe. Hoppe.
Hoppe. Ein. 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 Jord. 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 Særlig. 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 Glinte. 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 Også. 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 Andet. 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 Procent. Procent. Lys. Lys. Hvid. Hvid. Hoppe. Hoppe. Ein. Ein. Jord. Jord. Særlig. Særlig. Glinte. Glinte. Også. Også. Andet. Andet. Cirkel. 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 Tegneserie. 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 Skjule. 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 Klippe. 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 Saks. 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 Søge. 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 Betyd. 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 Ensom. Ensom.
ensom, ensom, feber, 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 feber. Medicin, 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 cirkel, cirkel, tegneserie, tegneserie. Skjule, skjule, klippe, klippe, saks, saks, søge, søge. Betyder, betyder, ensom, ensom, feber, feber, medicin, medicin. Bestyrelse, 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 ske, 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 ske. Digt, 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 sjov, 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 sjov. Favorit, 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 karakter, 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 karakter. Klipning, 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 markør, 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 markør. Maskot, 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 maskot. Opmuntre, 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 opmuntre. Bestyrelse, bestyrelse, ske, ske, digt,
digt sjov sjov favorit favorit karakter karakter klipning klipning markør markør maskot maskot opmuntre opmuntre begivenhed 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 ryste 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 kone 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 henad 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 vigtig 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 uden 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 adlyd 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 rapport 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 elektrisk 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 hjørne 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 begivenhed begivenhed ryste ryste kone kone henad henad vigtig vigtig uden uden adlyd adlyd rapport rapport elektrisk elektrisk hjørne hjørne
Sag. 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 Faktum. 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 Søvnig. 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 Vej. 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 Trafik. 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 Chauffeur. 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 Køretøj. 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 Få. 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 Dråbe. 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 Røg. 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 Se. Se. Faktum. Faktum. Søvnig. Søvnig. Vej. Vej. Trafik. Trafik. Chauffør. Chauffør. Køretøj. Køretøj. Få. Få. Dråbe. Dråbe. Røg. Røg. Hel. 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 Fuld. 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 Ægte. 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 Tandlæge. Tandlæge. Tandlæge.
Tandlæge. Tre. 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 Stof. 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 Høre. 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 Rådgive. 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 Prøve. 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 Fraværende. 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 Hel. Hel. Fuld. Fuld. Ægte. Ægte. Tandlæge. Tandlæge. Tre. Tre. Stof. Stof. Høre. Høre. Rådgive. Rådgive. Prøve. Prøve. Fraværende. Fraværende.